bare. Jeg kigger ind i. Hvad siger du? Jeg kigger ind i snart. Okay. Nå. Starter du den så forfra? Nej, vi kører bare, så klipper vi det bagefter. Vi kan klippe i det, okay. Det er en fantastisk oplevelse at være en del af hele setup'et for OL i London. Vi er nu ankommet på stadion, og jeg må sige, at logistikken den er simpelthen i højsædet. Der er 100% fokus på hver enkelt gæst, og den måde, som vi bliver budt velkommen på af servicefolk overalt, er fuldstændig fantastisk. Jeg må godt nok sige hatten af for det, fordi det er sådan, at logistik skal være, når det er, at man skal have mange mennesker flyttet over et område. Så en virkelig, virkelig spændende oplevelse at være en del af setup her i London.